I denne videodemonstration vil jeg vise, hvordan man går ind og får en oversigt over de forskellige fornavne, efternavne og stednavne på en valgt folketælling. Vi starter her på Danish Family Search forside, og der kan man via Danmarkskortet her trykke sig ind på det amt, man ønsker at starte på. I det her tilfælde vil vi lige gå ind på Frederiksborg Amt. Der kommer vi ind her og får en oversigt over selve Frederiksborg Amt. Der kan man så trykke sig videre ind på sognet, eller man kan via genveje herover trykke sig ind på herred eller også sognet herover. Vi kan vælge herred for denne demonstration, og der får vi en oversigt her, der viser herredet med grønt, og man kan så stadigvæk trykke her, eller man kan trykke herover og se, der er 18 sogn i det herred. Vi vælger så Helsingør Købstad, og så får vi en side her, som er nede på det nederste niveau. Man kan vælge heroppe via genvej og trykke sig tilbage til herredet, trykke sig tilbage til amtet eller helt tilbage til Danmarkskortet. Men der får vi en oversigt med 4 tabs. Der er ikke nogen kirkebøger for selve købstaden, de er ude på de enkelte sogne. Så der går vi over på tabben her til folketællinger, og der kan vi se de forskellige indtastede folketællinger, der er for Helsingør Købstad. For 1787 kan vi se her, at der var 4.829 personer, og de er alle sammen blevet tilknyttet de originale opslag, så det er jo alle tiders. Den trykker vi os ind på, og så kommer vi ind på den side, som vi kalder for folketællingssiden, hvor man detaljeret kan se alt vedrørende 1787. Vi har først en oversigt over samtlige personer. Hernede kan vi se 4.829. Den kan man bladre i, hvis man har lyst, frem og tilbage, og man kan trykke heroppe på navnet, på kolonnen, og så sortere i de forskellige værdier her. Man kan også trykke se familier. Der får vi en oversigt over de forskellige familier, eller husstande kan man også kalde det, der fandtes i folketællingen 1787. Der var åbenbart 502 familier i Helsingør Købstad. Og så kan man se her, Bjerggade 231 var der 29 personer, hvor den første, som optræder på folketællingen, var Hans J. Storgård. Og nummer 2 person var Anne Pedersdatter, som sikkert har været hans kone. Så har vi fornavn, efternavn, stednavne. Jeg kan lige kort vise. Fornavne vil vise alle de forekomster af fornavne, som optræder i Helsingør Købstad 1787. Der er nogle meget interessante imellem, synes jeg selv. Efternavne har man så her. Og der kan man så se de forskellige forekomster af efternavn. Og der, hvis man så vil grave dybere ind i nogle navne, der har vi, at man så kan trykke på den. Vi kan tage nogle eksempler her, hvor vi, hvad var det jeg så heroppe, hvor at der er nogle navne, hvor man næsten ikke har fantasi til at forestille sig, at det var stavet på den måde. Og så er det jo, at en selv fonetisk søgning næsten må give fortabt. Men her kan man så trykke. Lad os vælge en med lidt mere end bare en. Vi har en Clausen, sjov nok. Her har vi 3 personer, og de er her. Der kan man se køn, alder og født år, enke eller civilstand. Og der kan man grave dybere ned. Og hvis nu vi siger, at vi gerne vil prøve at se lidt mere om Christian Clausen her, så trykker man der. Så åbnes der en ny faneblad i browseren, og så får man alle detaljerne på den indtastede person. Vi kan se her, at Christian Clausen var hovedpersonen for denne husstand, og det er hans kone, og det er så de andre personer, der boede i husstanden. Der er detaljer hernede om, hvor at dataen er hentet fra. Og så har vi her en tab, eller en faneblad med original kilde, og så kan man selv verificere, om det her det skulle være helt rigtigt indtastet. Jeg tror faktisk, han er her. Der er han. Og man har så også muligheden her på denne faneblad at fejlmelde, hvis det skulle være tilfældet. Man kan trykke sig tilbage her, eller så er det bare at gå tilbage og se, om man kan finde nogle andre navne. God fornøjelse.